Sebastian. Ja. Ja, nee, ich mach's dir nicht rein. Müssen wir nochmal nachschauen. Das wäre schon rum. Ja, das stimmt. Ja, und der da. Anna, du siger selv til, ikke? Det er stoppet, ikke? Det er bare sådan en... Stop. Jeg tænker, hun ikke kan køre dig. Det er sådan en jeg tænkte mig, skal du ikke have sådan et børnepasning? Jeg har jo to små. En dreng og en søn. Nej, du har tre. Den ene er ikke lige så små. Det er jo alt. Hvad er hun lige står og standby der? Er det rigtigt? Jeg tænker, at du er lidt penge ved siden af. Sådan, der arbejder vi med. Så meget får du siden. 84. Den arbejdsbiler, ja. Okay. Jeg tror, at vi har rykket magt, og jeg kommer til Reine Apfel. Nee, rein hoch. Hvem hæver vi med? Endelig wie Tinos Vorläufe. Hvem hæver vi på, Lars? Han røg ikke ud. Det er jo fedt. Lars, hvem hæver vi på? De er guld. Guldskud. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Lars! Lars!
Hvem hæpper vi på? Hvem er guld sammen? Guldtøj. Hold da op. Jungs, wir dürfen nicht. Nej, du spiller godt. Thank you.
en god hånd. Første tilskuer. Ja. Hvorfor er du sådan? Er det øreringer? Nej, sådan noget. Sådan lidt sort, ja. Jeg vil spise navn. Prøv dem den bliver bare Ich hab keine Ahnung.